Fællesskabet blev hyldet søndag den 5. april. Dygtige gymnastikhold fra hele landet var samlet til Påskegalla 2015. Folk var kommet fra nær og fjern, blot for at hylde dette særlige fællesskab. Overskuddet for dagen løb op i 30.000 kroner, som straks blev puttet i gymnastikpuljen. En pulje, som gymnaster med særlige behov kan blive indstillet til. Modtageren er nu fundet, og vi kan fra Påskegalla-udvalgets side endelig offentliggøre, at Christoffer Christensen er den første modtager af gymnastikpuljen. Hej Christoffer. Jeg hedder Katrine. Jeg går fra Påskegalla-udvalget, og du har vundet gymnastikpuljen på 30.000. Nej. Ja. Og vi håber selvfølgelig, at du vil komme med til Påskegalla den 27. marts. Det vil jeg gerne. Og få en kæmpe check. Det vil jeg gerne. Hvad var det helt præcis, der skete den dag der, den 29. december? Jeg fik et blik over i trommelinen, der satte af i trommelinen. Hvad skulle du lave? Jeg skulle bare lave en dobbelt, men jeg havde ingen idé om, hvad det blev. Jeg ved ikke, hvordan jeg landede. Hvem var der til at se det? Min lillebror og de 2 venner, jeg havde med, der var med. Okay. Og hvad så kom du på Aarhus, Aarhus Universitetshospital. og så kunne du så få beskeden om, at du... Ja, den fik jeg ikke. Den fik jeg først, da jeg var lidt til det der genoptræningscenter i Viborg. Okay. Hvordan reagerede du så? Jeg havde godt set den komme. Okay. Og det her du sover? Ja, det her er sådan der. Og hvad er det her? Det er en lift, som jeg kan hænge i, så jeg kan komme frem og tilbage også. Okay. Så din mor, hun tager dig ikke lige Nej, jeg løfter mig som regel selv. med armene? Ja, og Okay. i sengen og tilbage. Okay. Men altså går det, at du bare er i stuen? Det må være det, jeg er indtil videre. Fordi I er ved at... Vi er ved at lave et nyt værelse og badeværelse. Okay. December, hvornår står det færdigt? Det skulle gerne stå færdigt den 18. januar. Men, ej, det bliver dejligt. Så får du din egen indgang. Ja. Er du klar til at komme den 27. marts 2016 til SG-huset? Ja. Fedt. Vi ses. Yep.